Okay, text him. Thank you. The last thing I got to talk to him. Bye. Just all like fine thing. Jamen, jeg skal også sidde hjemme. Men hey, hvordan går det? Ja, det går meget godt. Ja, hvad med dig? Jo, det går også meget fint. Er du stadig sammen med Chris? Ja, det er ja. Dejligt. Hun er også en skøn pige. Drop det nu. Hvad mener du? Lad nu være alt det pis. Hvad laver du? Vent! Vil du gerne have, at jeg skal stoppe? Nej, du skal ikke. Stop. Jeg kan ikke. Hold nu op. Hvad sker der? Stop nu for helvede. Du ved godt hvorfor. Jeg elsker dig. Nej, prøv at høre. Det går ikke. Hvad fuck sker der? Hvad? Jeg kan ikke. Hvad fuck mener du? Jeg kan jo se, du gerne vil. Nej, det går ikke. Jeg kan ikke. Jeg har savnet det her. Os to. Har du ikke det? Jeg er sammen med Chris. Jeg tror, du glemmer, at jeg sutter bedre pik, end hun gør. Du skal bare blande Chris fuldstændig ud af det her. Okay?